Næste år afkortes dagpengeperioden fra 4 til 2 år. Samtidig skærpes det såkaldte genoptjeningskrav fra 26 uger til 52 uger. Genoptjeningskravet det dækker over, hvor meget beskæftigelse ledige ligesom skal have i løbet af deres dagpengeperiode for at optjene en ny dagpengeperiode. Som det var tidligere, kunne man optjene en ny dagpengeperiode ved 26 ugers beskæftigelse, men det har man altså skærpet nu, og nu kræver det altså 52 ugers beskæftigelse at genoptjene dagpengene. Samlet set er der tale om en stor omlægning af dagpengesystemet. Vi skønner i Kraka, at op mod 16.000 personer kan miste dagpengeretten i 2013 som følge af den her omlægning. Derfor har det været drøftet politisk, om man kan lempe nogle af reglerne, så man ligesom kan afbøde konsekvenserne af de her stramninger. Blandt andet har man drøftet, om genoptjeningskravet igen bør lempes til de 26 uger. I den her analyse ser vi nærmere på genoptjeningskravet. Vi vurderer, at det vil koste ca. 350 millioner at lempe genoptjeningskravet i 2013. Her der er ikke indregnet de langsigtede beskæftigelseseffekter af den her omlægning. Og hvis man indregner dem, ligesom indregner skatteindtægterne på lang sigt, så kan det koste noget mere. Arbejdsmarkedskommissionen har vurderet, at det kan koste op mod 3/4 milliarder at lempe genoptjeningskravet på lang sigt. Samtidig vil arbejdsudbuddet blive reduceret med omkring 2500 personer. Men analysen peger altså på, at der er væsentlige udgifter forbundet med at lempe genoptjeningskravet, både på kort sigt, men altså også på længere sigt som følge af den negative arbejdsudbudseffekt. Analysen peger på den anden side også på, at det at lempe genoptjeningskravet det kan opbløde nogle af dagpengereformernes konsekvenser i 2013. Vi vurderer sådan set, at man ved at opbløde genoptjeningskravet kan reducere den gruppe, som er i risiko for at miste dagpengene næste år med omkring 7.000 personer.